tur i hvert fald. Sådan går det vel. Så det skal nok blive skide godt det her. Men jeg hedder altså Nikolaj og skal være jeres chauffør og fortæller, når vi skal ud på vores lille Land Rover safari her. Så vi skal altså ud og hygge os. Men når vi er ude at køre, så er det altså også vigtigt, at vi bliver siddende, hvor vi sidder nu, og holder arme og ben inde i bilerne. For det eneste, I kommer til at klappe, det er altså bare hinanden. Og så hedder det også, at små børn og barnlige sjæle skal sidde på skødet af en ansvarlig voksen. Så det kan være, at I skal rykke lidt rundt måske, når du har ret. Fordi det kan altså godt være, at jeg kommer til at skulle træde på bremsen, hvis nu der er nogle dyr, der har lyst til at gå i vejen for os, når jeg triller afsted. Men med det sagt, så trækker jeg lige håndbremsen ned, så er det altså nemmere at komme fremad. Så kører vi bare afsted nu. Ej, vores lille eventyr her. Og hvis man har set sin del, men det virker. Og det sætter sig altså fast under fødderne på dem. Og så falder de her klatter af, disse stillinger, som er på. Som vi så kunne lugte. Det kan dyrene ude på savannen altså også lige stille næste ned i.